Tak, Henne. Hej, hej så. Og velkommen til mit hjem. Tak. Kom indenfor. Men Kenneth, hvordan opstod ideen til den store djævlekrig? Jamen, den store djævlekrig startede med Djævlens Lærling, som er første bind. Og ideen til Djævlens Lærling opstod, at jeg på et tidspunkt sad og læste Lille Lucifer af Bent Haller, hvor at hovedpersonen, han på et tidspunkt bliver kaldt Djævlens Lærling, og fordi han får skæld ud, han gør, at han ikke må. Og lige da jeg læste de to ord, Djævlens Lærling, så kom jeg til at tænke på, at det kunne være ret fedt at prøve at skrive en bog om en dreng, der helt bogstaveligt ender som det, som Djævlens Lærling, nede i helvede, hvor han skal oplære sig i ondskab af Satan selv. Og så begyndte jeg at skrive den her bog, og så fik jeg bare et væld af idéer til hvad der ligesom ellers kunne ske. Og befandt mig bare enormt godt nede i det helvede. Altså for mig at komme til helvede, det var som at komme hjem, altså. Men lad os snakke videre nede på kontoret, nede i kælderen. Jamen, det er så min arbejdsplads. Det er herfra, jeg har rejst til helvede rigtig mange gange. Men da jeg så sad og skrev den her bog, så fik jeg rigtig mange idéer, der sådan ellers poppede op til, hvad Philip også kunne komme ud for. Blandt andet er der en scene i Djævlens Lærling, hvor Philip møder døden, og får at vide, at døden har den her terning med 100 sider. Den terning bliver kastet hver gang, der fødes et menneske, og den terning bestemmer, hvor mange år man lever. Så hvis terningen lander på 23, så er det 23 år, man lever. Og lige da jeg skrev det, så kom jeg til at tænke på, hvordan den der terning blev stjålet? Altså, hvem ville stjæle den, og hvorfor? Og det var de par spørgsmål og svar, jeg havde til noget, jeg tænkte kunne gå hen og blive en historie mere omkring Philip. Men det var så også alt, hvad jeg havde. Og så afleverede jeg så manuskriptet til Djævlens Lærling på forlaget. Og det var tilbage i 2003-2004. Og der havde jeg så kun været udgivet forfatter i 3-4 år, men jeg havde så til gengæld været afvist forfatter i dobbelt så lang tid, nemlig 7 år. Og den der frygt for, at de ikke ville have mine ting og sige nej til mine ting, den lå sådan ret dybt i mig. Så jeg tænkte, at jeg får mig sgu da til at skrive bagpå, at det er første bind i en serie. Fordi så er du ligesom nødt til at udgive bind 2, hvis jeg så skulle skrive den. Og så kaldte jeg det så Den Store Djævlekrig. Jeg havde ingen idé om, hvad Den Store Djævlekrig var, men synes bare, det lød virkelig, virkelig godt. Men så stod det lige pludselig bag på Djævlens Lærling, at det var første bind i Den Store Djævlekrig. Og så måtte jeg jo finde ud af, hvad Den Store Djævlekrig i virkeligheden gik ud på. Og der fik jeg så derefter sådan ret hurtigt lagt en struktur for så de næste 4 bøger i serien. For det var jo så 4'eren, der så var hele afslutningen på historien. Det her krigen i helvede bryder løs. Men nu er der jo ikke kun 4 bøger i serien. Nu er der ikke længere kun 4 bøger. Nej, altså det er jo lang tid siden bind 4 udkom, og den var jo i lang tid også sidste bind. Og i mit hoved var den også sidste bind. Den kunne ikke fortsætte, den skulle ikke fortsætte. Den sluttede på sådan en måde, at det var umuligt for den at fortsætte. Men der skete det ret kort tid efter, at bind 4 så var udkommet, dukkede der den her idé op, som jeg tænkte, det kunne sgu være meget fedt, hvis det havde sket. Og så ret hurtigt så afviste den idé, fordi historien var slut, så det var der ingen grund til at spekulere mere over. Men den der idé, den ville, for det første ville den bare ikke gå væk. Og for det andet, så begyndte den ligesom at give grobund for flere idéer. Jeg kunne mærke, der var nogle ting fra det helvede, som jeg ligesom følte, jeg ikke havde helt fortalt nok om. Og derudover var der også nogle bibelhistorier, jeg ikke helt havde fortalt nok om, som jeg ikke havde haft mulighed for at skrive om i de første 4 bøger, fordi det ikke sådan passede til handlingen. Og pudsigt nok, så de her bibelhistorier, de harmonerede rigtig godt med den idé, jeg så havde fået. Og så det, der ligesom gjorde udslaget, det var, at jeg også synes, det kunne være rigtig interessant at vende tilbage til Philip og se, hvordan han ligesom havde det efter alle de ting, han har været ude for i de første 4 bøger. Altså, han har jo rejst gennem helvede selv i bogstaveligste forstand. Og se, hvordan den her engang så gode dreng egentlig havde det. Og så tog jeg så serien op og vendte også selv tilbage til helvede i bind 5, og så, som jo så bliver afsluttet i bind 6, som så er sidste bind. Og det var så selvfølgelig sagt før, men nu skulle den være god nok. Nu sidder man jo og bliver vanvittigt nysgerrig på, om du ikke kan fortælle os lidt om, hvad bind 6 kommer til at handle om. Hvad bind 6 kommer til at handle om? Jo, altså den ligger lige her. Og det altså, kunne jeg jo i princippet godt, og jeg ville også helt vildt gerne fortælle, hvad den handler om. Men problemet med at fortælle, hvad den handler om, det er jo, at altså, jeg vil jo afsløre alt, hvad der sker i 5'eren og hele slutningen på 5'eren. Og ja, der er mange overraskelser i. Så jo, jeg kan selvfølgelig godt fortælle, hvad det handler om, men så bliver jeg også nødt til at slå dig ihjel bagefter.
Jamen, jeg tænker, du kan måske løfte bare lidt af sløret for, hvad vi kan glæde os til. Altså, du hørte godt, hvad jeg sagde før. Ikke? Altså, jeg skal bare være helt sikker på, at vi forstår hinanden. Jamen, ved du hvad, jeg tror bare, at vi så slukker kameraet og stopper. Nej, prøv, hvad nu, hvis jeg gerne fortæller, hvad den handler om? Har du idé om, at der er at sidde nede i sin kælder dag ud og dag ind, det meste af et år, og sidde og skrive og finde på, og man kan ikke fortælle nogen om, hvad det er, man sidder og skriver? Jeg tror faktisk rigtig gerne, jeg vil fortælle, hvad den handler om. Så skal jeg fortælle dig, hvad den handler om. Min sexton handler om Philip og Satina. Altså, synes du ikke noget spændende?